Det her er sådan, vi forestiller os, Mia Bella ser ud. På efterskolen mødte hun sin bedste veninde Rebecca. Hun bor et eller andet sted her. Hun har taget et friår, hvor hun arbejder i Netto for at tjene til husholdningen. Det her er Tora, Bellas mor. Hun er arbejdsløs, og hun ryger og drikker. Tora er en dårlig indflydelse på Bella, men Bella forsørger alligevel for hende. Tora får det bedre, da hun møder Bellas tidligere lærer, Psyko Frans. Selvom Bella væmmes til tanken om de to, er hun alligevel meget glad på hendes mors vegne. Hun misunder dog også deres spirende kærlighed. Bella er en meget omsorgsfuld person, og hun sætter tit andre højere end sig selv. Hun prøver altid at sørge for, at alle har det godt, og hvis dette ikke er tilfældet, så trøster hun dem. Hun påfører sig selv en del skyld, og derfor undskylder hun en del for noget, der egentlig ikke er hendes skyld. Bella har altid en plan, og hun er meget handlingsklar. Hun er meget opsat på at hjælpe Johan, og hun fremstår ikke som den ligeglade type. Desuden er hun meget organiseret og praktisk anlagt omkring disse planer. Bella har ikke så meget selvtillid, især fordi hun ikke er lige så fysisk udviklet som hendes veninde Rebecca er. Tobias kaldte hende endda for fladbrystet. Bella vil gerne hjælpe alt og alle. Dette er ikke kun begrænset til dem i Danmark. Hun bruger meget af sin løn på at støtte Red Jorden-projekter. Bellas forhold til sin mor er i forvejen anstrengt, og det bliver ikke bedre, da moren flipper ud og smider en nøgen Tobias ud på gaden. Bellas vrede til sin mor ophober sig langsomt inden i hende, og hun ender med at skrive et digt til hende, der får Tora til at græde. Efter det får hun mere selvtillid, og da hun har et kæmpe temperament, beslutter hun sig for at forlade sin mor. Hun skal ikke længere være så urolig for sin mor. Selvom hun stadig tænker meget på, hvordan andre har det, så hun begyndt at sætte sig selv i første række. Hun bliver gladere og mere livlig efter det. Desuden vil hun nu gerne finde sin far. Tidligere var det ikke nemt for hende at snakke med drengen. Men da hende og Tobias finder sammen, bliver det hele meget lettere, og de lægger ikke skjul på deres følelser over for hinanden. Tak fordi I lyttede.